et slogan, der er meget, meget stort i folkebevægelsen om, at verden er større end EU. Det tror jeg måske den næste taler går ind på. I skal give en stor hånd til Morten Nielsen fra Afrikakontakt. Først og fremmest tak, fordi at I har inviteret Afrikakontakt og undertegnet til at sige et par ord om, hvordan vi har samarbejdet med folkebevægelsen igennem efterhånden rigtig mange år. Vores udgangspunkt er selvfølgelig i mindre grad Europa og i større grad Afrika. Men de to ting, de hænger tæt sammen på rigtig mange måder. Den måde, vi som kolonilande over for Afrika kontrollerede de her lande, har vi videreført i en række andre aftaler. Først og fremmest såkaldte frihandelsaftaler. Og EU har presset hårdt på, og igennem mange år arbejdet med at prøve at knytte de afrikanske lande tættere til den afrikanske union. Og det giver så mange underlige udtryk en gang imellem. Vi prøver at knytte de nordafrikanske lande til den europæiske union, således at de kan tage de mennesker, som prøver at flygte til vores del af verden og køre dem tilbage i ørkenen og lade dem dø af sult og tørst der. Det giver vi dem penge for. Vores skatteyderpenge, de bliver brugt til, at marokkanske sikkerhedsstyrker, de kan holde fattige mennesker væk fra Spaniens kyster, så de ikke driver op på strandene og forstyrrer turisterne. De her handelsaftaler, som den europæiske union de har forsøgt at få indført med de afrikanske lande, de er blevet præsenteret som en gave. Jeg kan ikke huske, hvem der var udviklingsminister i 2002, men i hvert fald så var det budskab, der kom både fra den danske regering og fra kommissionen, og det var, at de såkaldte økonomiske partnerskabsaftaler, som man ville indgå med et række af verdens fattigste lande, at det var en gave. Den her gave, den har de afrikanske lande ikke taget imod. I dag, 2014, der er man faktisk stadigvæk i gang med at forhandle de her aftaler. De fleste afrikanske lande mente ikke, at det var en gave, de ønskede at tage imod, og har trukket den i ørerne. Problemet her, det er, at det er svært at finde en afrikansk præsident eller statsleder, som udtrykker sig negativt over for de her handelsaftaler. Verden er blevet skabt således, at drivkraften er vækst, at den europæiske unions frihandelsaftaler, de står for vækst, og man er jo idiot, hvis man siger nej til vækst. Og derfor så baserer man hele de her aftaler på, at de vil skabe vækst. Problemet med aftaler, der skaber vækst, det kræver, at man har noget at handle med, hvis det er en handelsaftale. Og langt de fleste afrikanske lande har ikke ret meget at handle med. Der er ikke ret mange lande i Afrika, der for eksempel kan lave en vitaminpille. Der er 2 syd for Sahara, det er Sydafrika og Nigeria. Der er ikke bilproduktion, der er ikke produktion af jern og alt muligt andet. Det der er udvinding af råressourcer, ressourcer, og der er udvinding af de ting, som vi bruger, men det hele kommer til Europa uforarbejdet. På mange måder kan man sige, at Afrika stadigvæk er kaffeland og bomuldsland og kakaoland, og nogle steder kan man så sige, at der også er kobberland og jernland og så videre. Men produktionen, det er der ikke meget af i Afrika. Jeg siger, at et af de lande, som faktisk ønsker produktion, eller har noget produktion i deres land, Sydafrika, at de har fortalt den europæiske union, at når den frihandelsaftale, der er med Sydafrika, udløber til næste år, så har man ikke tænkt sig at indgå en ny. Årsagen til det var, at det kostede 250.000 arbejdspladser i løbet af de første 2 inden for tekstilområdet, alene i Sydafrika i løbet af de første par år. Og det er den oplevelse, den synes Sydafrika var for dårlig til, at man ønskede at fortsætte en såkaldt gavebod. Og derfor så har de sagt nej tak til en ny aftale. De øvrige afrikanske lande, de har så siddet på hænderne i forhold til de her økonomiske partnerskabsaftaler, har nægtet at underskrive dem, på trods af, at de faktisk er blevet truet ret voldsomt. De er blevet truet med, at de ikke vil få adgang til de europæiske markeder for deres produkter, hvis de ikke laver sådan en frihandelsaftale, en partnerskabsaftale. Det lyder meget pænt, at alle snakker om partnerskaber, ikke? Det er ikke kun på datingsider, det er også noget, man snakker om i EU. Og det, men der er nu ikke meget partnerskab i det, fordi den lighed, der burde være et partnerskab, den findes ikke mellem EU og udviklingslandene. Det er sådan, at det er os, der har noget at eksportere til de fattige lande, og de har ikke ret meget at eksportere til vores del af verden. Malawis største eksportvare, det er akvariefisk. Og det nu betyder, at man altså ikke har ret meget at gøre godt med. Så når der er frihandelsaftaler, nu har vi jo ikke frihandel i Europa, vi har jo støtte til diverse industrier og landbrug og alt muligt andet, så er det os, der drager fordel af det. Vi kan eksportere vores
dåseskinker til afrikanske lande, meget, meget billigere, end de selv kan producere kødet. Man kan købe dancakes i sukkerproducerende lande i Afrika meget billigere, end man selv kan producere en citronhalvmåne, fordi at vi har EU-tilskud til sukkerholdige varer i vores del af verden. I den kamp for at forsvare de afrikanske landes rettighed til ret til at forsvare deres markeder mod dumpning af billige og til tider også ret dårlige fødevarer fra den europæiske union, så har vi brug for alliancepartnere. Og vi har gennem mange år samarbejdet med folkebevægelsen i Bruxelles, ikke mindst, og haft et tæt og godt samarbejde, som har betydet, at vi har kunnet for det første finde ud af ting, som der sker i den europæiske union, som tit og ofte er svært. Jeg ved ikke hvorfor. Hver gang, at det er noget, som jeg interesserer mig for, og som jeg skal læse, så har EU udgivet rapporten på fransk. Hvad jo altså altid gør det lidt bøvlet, ikke? Vi bedte folkebevægelsen om at undersøge en fiskeriaftale, der blev lavet med Marokko, om de ikke lige kunne tjekke den ud, hvad der stod i den og sådan nogle ting. Og der var en fra folkebevægelsens kontor, som kom ind i et rum, hvor der var bevæbnede vagter, og så fik han en halv time til at kigge på flere hundrede sider på fransk. Han måtte ikke tage noter. Åbenhed i forvaltningen, som det vist hedder på moderne dansk. For en organisation som Afrika Kontakt, der er det vigtigt, at den modstand mod EU's forsøg på at underlægge deres tidligere kolonistater nye restriktioner og fortsat udbytning af de her lande, at den på en eller anden måde modarbejdes. Og at vi i den sammenhæng opfatter folkebevægelsen som en tæt og stærk alliancepartner. Det er vist ikke nogen hemmelighed for nogen. Og derfor så håber jeg også, at folkebevægelsen vil få et kanonvalg, og at vi får 2 nye medlemmer dernede, så at vi kan fortsætte samarbejdet fremover. Så god valg, godt valg.